Hej, jeg hedder Palle, jeg er 40 år, jeg bor i Børkop, jeg er gift, og jeg har 3 børn. Jeg er 3. års studerende, men det er mit første år her i Haderslev. De første 2 år, dem tog jeg i Jelling. Jeg er så heldig, at jeg har fået et deltidsjob som lærer, hvor jeg arbejder som dansklærer på 7. årgang, og så er jeg også historielærer på 7. årgang på den lokale skole her i Børkop. Jeg vil nu vise 3 ting, der betyder rigtig meget for mig. Hej, jeg hedder Amalie. Og hun er min yngste datter, og en af de 3 ting, der betyder allermest for mig. Hej, jeg hedder Markus. Og han er min søn, og han er nummer 2 ting af de 3 ting, der betyder allermest for mig. Og det er min ældste datter, og det er den 3. ting, som jeg vil vise af de 3 ting, som der betyder allermest for mig. Det var de 3 ting, som der betyder allermest for mig. Det er mine 3 børn. Og nu skal jeg fortælle lidt om mit IT-niveau. Jeg er nok det, man kalder for almindelig bruger. Jeg har arbejdet lidt med Office-pakken, og jeg kan godt finde ud af at bruge kamera og redigere lidt i en film. Jeg har prøvet at bruge smartboard og har været på smartboard-kursus, men de andre interaktive tavler har jeg ikke rigtig prøvet at bruge endnu. Men den skole, jeg er ansat på, der har de en anden type interaktiv tavle, og den glæder jeg mig til at komme lidt ind i og komme i gang med at bruge. Men det var lidt om mig. Jeg håber, at I kan bruge det til noget.